Her er Barbie i hendes første musikvideo-eventyr uden for vores verden. Fedeste sensation i rockhistorien. Den pige kan bare det der. I aftes vandt hun verdens Grand Prix. Barbie er utrolig. Hendes nye album gav hende en mega guldplade i sidste uge. Billetter til hendes koncert er næsten umulige at få fat i. Barbie and the Rockstars har vundet alle hjerter i Frankrig. Koncertbilletter bliver revet væk. Ja, Barbie har taget den Tyskland med storm. Vi har aldrig set noget lignende, ja. Buen día, sí, ¿quién concerta? Ali Buenos Aires elsker Barbie and the Rockstars. Det russiske folks nye kæreste. Barbie kunne beholde Barbie her. Barbie and the Rockstars, fantastiske sensation. Barbie and the Rockstars er europakinesernes tanker og hjerter. Washington blev Barbie i dag udnævnt til den første verdensfredsambassadør. I aften giver Barbie den sidste koncert på sin forrygende verden. Hvad så nu, Barbie? Du har erobret hele verden. Hvordan kan du nu overgå dig selv? Ja? Det siger jeg ikke. Men jeg planer noget helt super specielt. Beklager, interviewet er slut. Åh, kom nu, Barbie. Sig det. Jeg siger kun én ting. Det bliver uden for vores verden. Ja, er I alle sammen sultne? Det er jeg. Ja, det er jeg altså også. Ja. Hvorhen? Hvor tror du? Himmelnatklubben. Den
største stjerne af alle, Barbie. Tak. Didi, noget galt? Jeg er vist bare lidt trist nu, da turnéen er slut. Ja, det er jeg også. Ja, det var spændende. Nu har vi ingen planer. Hvad skal vi nu gøre, Barbie? Det bliver noget spændende. Det ved jeg. Du forstår altid at opmuntre os. Tænk en gang. Vi har danset hele natten. Hvem var det her? Til dig. Spændende. Hvad er det? Et brev med guldtryk. Åbn det. Det er en invitation. Hvad står der? Ja, hvad står der? Verdensfredsorganisationen afholder et bal til ære for dig. Som den første ambassadør for verdensfreden. Og nej. Åh, så det er en ære. Og et bal, ligesom i et eventyr. Ken, vil du være min drømmeprins? Meget gerne. Men Diva, hvad skal jeg på? Hvad siger I så? Du er fantastisk. Bedårende.
Der mangler noget. En tiara. Tak, Lina. Tak alle sammen. Jeg har aldrig set dig så eventyrlig smuk. Jeg tror, du har gjort endnu en erobring, Barbie. Hvad? Tak. Alle spørger mig, hvad Barbie and the Rockstars nu skal lave. Vi har haft kæmpe koncerter over hele verden, men vi har endnu ikke optrådt uden for vores verden. Barbie and the Rockstars vil indskrive sig i historien. Vores næste koncert til ære for verdensfreden vil være den første koncert afholdt i det ydre rum. Det ydre rum? Det ydre rum. Men det har ingen gjort før. Nej, aldrig. Vi bliver de første. Wow, hvis vi virkelig kan gøre det. Det bliver super sensation. Rumskibet venter. Lad mig høre, hvad siger I? Det vil jeg give alt i verden for. Alt i universet. Jeg er med. Også mig. Oh. Okay. Bravo! Det er helt fantastisk, hvor er det pragtfuldt. Jeg siger ikke, at det ikke er en fantastisk idé, for det er det. Men vi skal ordne en masse i en fart. Du har ret, Derek. Med hårdt arbejde og lidt trylleri. Jeg går ombord. Om vi er. Det kan vi fande på, oppe på duberne. Så, lad os starte. Ja,
Jeg kan næsten ikke tro det. Kan du? Klar til optændelse. Skifter. Forstået. Vi er klar. 12 sekunder til opsendelse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Start. Her er kontrolcenteret. Starten var fint. Vores lille verden med så mange forskellige mennesker. Overvældende. Se derude. Jeg har aldrig opdaget det nu. Prøv at se derude. Alle stikker fungerer. Helt uden for vores verden. Publikum heroppe? Jo, et lille et, men meget entusiastisk. Et stjerneomklædningsværelse. Åh, det er fantastisk. Okay, helt eventyrligt. Ja, nu kan I piger i hvert fald gøre jer klar. Desværre har vi ikke en livsstil til jer. Det er bedre, end vi må sige. Ja, her er det så. Nå, hvad siger I så? Helt pænt, Dr. Leonard. Ja, et fint arrangement. Har du ikke glemt noget? Hvad? Det bedste til sidst.
I skal nu optræde for alle verdens tv-stationer i en direkte udsendelse. Og nu, for første gang i historien fra Interstar Amfiteatret, en koncert for verdensfreden. Velkommen, Barbie og The Rockstars! Det er et ubeskriveligt spændende øjeblik. Den første koncert i det ydre rum til gavn for freden over alt i verden. Tusind tak. Tak skal I have. Tak skal I have. Jeg ved, vi alle sammen vil have fred. Merci, merci beaucoup, gracias. Danke, gracias, merci. Til denne særlige lejlighed har jeg skrevet en helt ny sang. Det synger jeg lidt for jer. Det er den sidste.